Hej alle sammen. Free Race 5 hit igen. Mark er her desværre ikke i dag, så det bliver lige mig, der kommenterer i dag. Min stemme lyder lidt mærkelig. Jeg er forkølet i dag, så... Men håber I får det maksimale ud af det. Jeg tror, vi tager en tredjegangsperson Team Tentacle. Det bliver så en tredje person Team Deathmatch på i stedet. Men nyd det. Jeg ligner bare tilbage og hygge jer i, hvad I nu sidder i. Ja. Jeg ved faktisk ikke lige, hvilken class. Jeg er lige gået ind i NV2, så jeg ved ikke lige, hvilken class jeg skal til at bruge. Så, men jeg tror, jeg finder et eller andet. Ja, men vi kører, tror jeg. Det håber jeg da. Det her det er vores anden, hvad det hedder, vores anden video, ja, der var den, med gameplay og det hele. Så hvis jeg først ser den her, så skulle være, at I skulle til at se den anden først, så man kan sådan følge lidt med i det hele. Det vil i hvert fald være en god idé, tror jeg. Men vi har i hvert fald lavet, den første, det var en Team Deathmatch på Subbase. Mark han spillede, nu er det mig der spiller. Og helt nok, det er med dig. Så nu er det mig der spiller. Som I nok kan høre, så er det mig, ja. Mark han er her ikke i dag. Vi er ikke brødre eller noget, hvis I tror det. Vi er bare gode venner. Og jeg fik ikke med Javelin, okay. Men vi bor ikke så langt væk fra hinanden. Men jeg kan ikke være sammen. Vi kunne ikke lige lave nogle videoer i dag, fordi jeg var syg. Jeg er syg, så... Men jeg har en 2-0 score. Min killstreaks er care package. Predator og Harrier, det tror jeg nok. Der fik jeg i hvert fald lige et par kills der. Og vi har Predator der. Vi går over. Jeg vil se, der er en der, han tager jeg sgu lige. Ja, okay. Jeg troede ikke, det ramte, så... Hvor er den der? Der. Dræber jeg lige den der, jeg kan lige så godt bruge min care package faktisk. Jeg fik den. Det var meget godt. Kan jeg lige sidde og campe der til, at det går. Og se, det fede af, så kan du se, de kan ikke se dig, hvis de er derinde, men du kan godt se dem. Det er en meget god måde, hvis man lige tror, der er nogen bag, og så kan man lige kigge. Jeg fik UAV i min care page, det var op ham, så jeg nåede det ser på radaren til at sætte det. 7-2 score nu, det højeste i hele banen. Og de var allerede i gang med at komme ind, så det er fint nok. Jeg regner med, at de skyder ind til Javelin dernede. Ja, okay, nej, lige der er jeg. Afsted. Jeg fik en. Jeg kan faktisk godt lide Javelin, på grund af at, jeg ved ikke lige hvorfor jeg bruger Red Dot Sight i en tredje persons. Så det gør jeg ikke en skid. Jeg skulle måske have brugt FMJ i stedet for, men altså, jeg nåede jo ikke lige rigtigt at sætte det op. Men det gør jeg ikke så meget. Jeg vågner stadigvæk. Jeg skal nok lige forvente det her spil om, så vi vinder. Fail totalt meget, men jeg fik ham sgu stadig. Ligesom her, kan jeg ligesom bare kigge ned, de kan bare ikke se mig. Painkiller, jeg fik ham stadig. Jeg går lige i sikkerhed, jeg bruger lige min Predator, så jeg kan få et double kill med den, og så få min Harrier. De står deroppe på taget. Okay, der er double kill på der. Det var fint nok. Vi sætter den bare på midten der, så kan den få mange kills. Og nu skal jeg passe på. Okay, så går den her vej. Og hitmarker. Jeg ramte ikke noget, men den skal nok få nogle kills. De er hernede i den her bygning ret meget, tror jeg faktisk. Så jeg tror bare, jeg rusher derned faktisk. Hvad så jeg? Så var han så dum at stå og kigge op på min Harrier. Det var også det dummeste, men han havde en snipe. Jeg forstod det ikke lige. Undskyld, jeg snøfter lidt. Ja, jeg har nu sagt, det er forkølet, så... Men I må lige leve med mig. Det håber jeg også godt, I kan.
Alle kender det der med forkølet, det er meget irriterende. Ej, så sidder han bare der og destroyer min have. Hvad fanden sker der? Hvor er han nået? Sådan en lille ko, mand. Bang, mand. Og jeg troede, jeg dræbte ham, men det gjorde jeg ikke. Der er ikke... Jeg står mig ind nu. Nu ved jeg faktisk ikke, hvor det er. Interventions, alle altså. Den tager jeg. 360. Eller det var faktisk lidt mere end 360, men anyways. Nu lader jeg, det var bedre. Jeg ved ikke, hvorfor jeg går. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg tog den her op. Jeg så den bare og tænker, nu skal jeg tage den op. Så jeg har overhovedet ingen anelse, hvorfor jeg tog den op. Så det skal I bare lige vide. Og så hun går op i vinduet der. Han kommer bare frem igen, så han ser død. Og pik, så havde jeg ikke mere det der. Det kunne jeg ikke holde den stille mere. Okay, jeg tror faktisk bare, han sidder og kæmpede deroppe. Jeg havde ret. Så tager vi Barret. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg har ninja på. Jeg kan godt lide ninja, ikke? Det har overhovedet ikke noget med det at gøre. Jeg synes bare ikke, det er det bedste til en sniper-klasse. Fuck. Hvor fuck er han? Ej, hvor nede og spille taget væk fra. Nå, skidt. Jeg skulle måske have sat en claymore, altså. Og for at sige det, så er knifing, altså hvis du går hen til ham og så trykker I, eller ja, okay, de ved ikke nok godt, ikke? Men at knife folk i det her, det er faktisk rigtig nemt. Det er faktisk rigtig nemt, ja. Fordi jeg ved ikke, hvorfor. Se der, se. Jeg havde ikke en chance. Altså, jeg synes bare, det er godt. Det er hvorfor. Det synes jeg bare. Så jeg skal prøve det. Jeg ved godt, der ikke er så mange, der spiller det her, men det er heller ikke noget, jeg spiller til dagligt, men vi skal jo lave gameplays for ret meget, ikke? Så den her gang var det bare lige det, der blev. Fordi Mark ikke er her, han vil ikke rigtig være med til det, fordi han hader det her. Jeg kan godt lide det, men Mark han hader det, så derfor så bliver det så lige, når jeg er alene. Så jeg kunne spille det. Okay, men jeg har faktisk slet ikke fortalt om nogle af de perks, jeg har på, når jeg... Hvad for nogle classes jeg har faktisk. Hvis jeg har fortalt det, jeg har ninja på den her, som jeg så ikke gad at have alligevel. Jeg har i hvert fald ninja, så du skal det bedst på at holde ned der, sådan der. Og så selvfølgelig Sleight of Hand og Stopping Power. Okay, vent lidt, så skal vi dreje ham der. Og så bruger jeg Barret med FMG og Desert Eagle Tactical Knife. Det er ikke mig, der har sat den Tactical Knife på, det er Mark, fordi han elsker Deagle med Tactical Knife. Selvfølgelig, det gør jeg med mig også. Jeg elsker Deagle, jeg synes, det gør nok et godt våben. Nu kan jeg ikke ramme en fucking kill, hvor der står lige der. Det var da så utroligt. Så går jeg lige snige mig for gennem, fordi der var smuk. Han er lige deroppe, tror jeg. Nej, okay, jeg fejler lidt. Så stiger mig ind af bagdøren. Lad jorden oppe. Nå, vi vandt. Jeg vidste tiden blev ud, tror jeg. Men vi vandt stadig. Hemmelige score, hvad det hedder. Nu er jeg så må vi lige sådan her. Min endelige score var 19,5. Tak fordi I så med. Vi ses næste gang. Her. Peace out.